Anche questo è stato il mondo. Tom. But for fuck's sake, and a heel, please. Well, that's like the other end, the striker putting it in the net. Ah. The goalkeeper has to keep it out, and what a brilliant way to do it. Yeah. Så det går her, kammerater. Set piece FC, altså. Tom, Tom, du skal ikke sige noget med ægte til hjerne. Det gør jeg da ikke. Det gør jeg gerne vel en gang med.